er altså udsigten fra vores nærmeste tagterrasse. Det er jo lidt af det samme, kan man godt sige. Men man er bare lidt tættere på det hele. Og man har jo, når man ser her om aftenen og spiser, så har man jo en fantastisk udsigt ud over Pus og havet. Så det er som at sidde på første parket. Her er udsigten for vores øverste tagterrasse. Vi har en flot udsigt over Pus og har udsigt. Der er kun 400 meter til Atlanterhavet. Den øverste toppool her, den er opvarmet til mellem 25 og 27 grader om vinteren. Hvor den store pool, som vi ser her, den er ikke opvarmet, men den er omkring 20-21 grader om vinteren. Om sommeren så er den op på 25 grader. Jeg har så snackbaren. Det er nærmere sagt en restaurant. De laver fantastisk mad. Så selv for det mest kræsne er der ingen problemer. Så prøv den. Det kan varmt anbefales.